Hej, og velkommen til en lille video fra RepairGuide.dk. Har I savnet mig? Nå, ikke? Jamen, jeg har i hvert fald savnet jer. Og jeg gik og ryddede op her forleden dag i mit kontor. Og så fandt jeg den her kasse i min skuffe. Den havde forputtet sig inde bagved i min skrivebordsskuffe. Ej, det er vist bare gas. Jeg har haft den her et stykke tid faktisk. Og for at være helt præcist, så jeg her på den her pakkelabel, at jeg har købt den 23. i 11. 18. Så den her æske er altså 6 måneder gammel, jeg er ikke kommet et skridt videre. Men Elgato Gaming står der her på æsken. Jeg købte den faktisk på Black Friday sidste år. Og Green Screen står der også, og det står der også i videotitlen. Det her, det er en Elgato Green Screen Gaming Thing. Og hvad er det for noget? Jamen, det er sådan en grøn baggrund, som man kan bruge til noget. Hvad man kan bruge det til, ved jeg ikke rigtigt. Hvad jeg skal bruge det til, ved jeg heller ikke rigtigt. Men nu synes jeg bare, at vi sammen skulle pakke den op i dag, og så se, om vi ikke kan lege med den og finde ud af, hvad man bruger sådan noget til. Og nu kan jeg ikke finde min kniv. Her var min... Her var jeg sgu lige før sat mig forkert. Nu går vi over på gulvet, og så pakker vi den her op. Og så ser vi, hvad sådan en Elgato Gaming Green Screen er for en fisk. Men skulle vi ikke bare få snittet den op, uden at komme til skade her? Og så... jeg kan fortælle, at den er købt hos Komplet, tror jeg nok. Komplet, og jeg gav 900 kroner for den. Den koster altså 14,99 nu. Men jeg købte den altså på Black Friday. Så kom der ud for helvede. Jamen, så langt, så godt. Og inden jeg lige viser jer, hvor smart den her egentlig er, så er der altså flere muligheder for at lave en green screen. Man kan jo lave det for 50 kroner med noget grønt stof. Man kan også købe nogle billige knockoffs af det her, men Elgato Green Screen Gaming, det er altså vejen frem. Det er bygget i en meget, meget solid kasse med nogle låsebeslag på her. Og så sidder der nogle fødder her ned under, som kan dreje 360 grader. Så den kan stå stabilt. Og så låser man den op her. Og åbner banditten, og så har man simpelthen den her green screen nede under her, og så står der egentlig bare raise and release her ved at hive i den. Og så har vi simpelthen en green screen. Nu vil jeg lige flytte kameraet lidt, så I meget bedre kan se det her. Og så prøver vi lige en gang til. Det er lige før, jeg ikke har plads nok her til at vise jer det hele. Men det jeg gjorde før, det var egentlig, at jeg bare hæv i banditten. Og på grund af beslagene bagpå, som I kan se om lidt, så holder den sig simpelthen oppe. Og det her stof er sådan et specielt stof, som er specielt lavet til netop det her brug. Og det krøller ikke, og det har en ensartet farve. Så det skulle være ret nemt at lave green screen.
Og hvad man kan med det her green screen, det skal jeg nok komme til. Fordi det skal vi lege med bagefter, men I kan lige få lov til at se bagsiden her. Den er meget, meget nem at hive op og putte tilbage i kassen. Men hvis vi vender den om og hiver den op, så kan I se det smarte beslag her bagpå. Sådan holder den sig simpelthen oppe ved hjælp af det her geniale beslag. Og så er der sikkert nogle gasdæmper hernede, som sørger for, at det hele ikke falder sammen igen. Men sådan er det. Nu vil jeg sætte mig ned på min normale pind, og så hiver vi den her op bag ved mig. Og så snakker vi lidt om sådan en green screen her. Ja, så har vi sådan en meget fin green screen bag i mig. Jeg kan se en af de første ting, hvis jeg kigger på min monitor her, det er, at den grønne er ikke sådan helt ens oplyst. Hvis man skal have det bedste resultat, så skal man sørge for, at den grønne baggrund er godt oplyst. Helst så ens som muligt. Nu vil jeg prøve at tage min lightsticks her, og så se, om vi kan få en lille smule mere ensartet grøn bag i mig. Ja, så fik jeg lige klaret belysningen på den her green screen bag i mig, som I kan se. Så har jeg fået oplyst den ordentligt nu, og de der lidt mørke, hårde skygger, jeg havde, er også væk, fordi at jeg har lys foran mig, som vil kaste skygger på skærmen, men så har jeg bagved mig sat noget lys op på den her green screen, som I kan se. Så nu er den en flot, grøn, ensartet farve. For at få det bedste resultat, så skal den her green screen altså oplyses så ensartet som muligt. Elgato Gaming Green Screen, den er jo egentlig bygget eller myntet på gamer. Alle de her Twitch-gamer og andre slags gamer, som sidder derude og laver masse videoer med gamer-ting. De kører sådan en green screen her, fordi så kan man kigge baggrunden ud, som det hedder. Man kan altså gøre den her grønne lærred, som jeg har bag mig, det kan man gøre transparent ved at kigge det ud, som det hedder, i ens videoredigeringsprogram. Og det gør så, at man er fri for at se på det miljø, som normalt er bag den, der sidder og taler foran kameraet. Der er ikke nogen, der gider at se på beskidt vasketøj eller alt muligt andet rod i værelset bagved. Det ser ikke så flatterende ud. Så sådan en green screen her er altså muligheden. Og hvad kan man så med sådan en green screen? Nu kan I se, at den fylder ikke hele billedet her på videoen, men ved hjælp af lidt magi på videoredigering, så kan vi lige knipse i fingrene. Bum! Og så er den grønne nu helt dækket i det her billede. Jeg var nødt til at croppe det lidt ind, som det hedder, for at få det til at dække. Men nu er jeg dækket fuldstændig i grøn bagved, og så kan man lave det her keying. Og jeg kunne for eksempel tænke mig at flytte ind i et nyt kontormiljø, i stedet for det her køkken, jeg bor i. Så igen, vi knipser. Bum. Og så er jeg simpelthen i et nyt kontor. Eller det her måske kunne være en fed baggrund. Jeg kunne også vælge den her som baggrund. Eller måske den her som en fed baggrund. I stedet for, at I sidder derude og ser mit køkken hver eneste gang. Jeg har jo øffet lidt om, at jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan et ekstra værelse, hvor man kunne lave et fedt studie. Nu har jeg en green screen, så nu kan jeg egentlig selv bestemme, hvordan at jeg gerne vil have min baggrund. Bare ved at rulle den her op, og så kigge det ud, og så lave en helt anden baggrund i stedet for mit køkken. Jeg skal nok vise jer nogle eksempler her bagefter om lidt, men hvad laver du? Jeg danser. Jamen, du skal ikke stå og danse her på min video. Jamen, jeg kan godt lide at danse. Jamen, det er meget muligt, men det er altså min video. Jeg sidder faktisk lige og taler til folk nu her. Jamen, okay. Så kommer bare en anden. Men gider du godt at fisse ud af min video?
Tak skal du have. Afsted med dig. Det var endnu et eksempel på, hvordan man faktisk kunne lave sådan lidt sjove effekter ved at kigge det her ud. Det er jo selvfølgelig noget, jeg har optaget inden på den her green screen, og så har jeg lagt det ned i videoen her. Så lidt sjov effekt. Jeg kunne også for eksempel bare tage et billede. Man kan bruge det meget til foto. Jeg har for mange, mange år siden leget lidt med det faktisk, da jeg tog billeder med mit kamera. Og prøv lige at se et par eksempler af det. Det er rigtig simpelt lavet, og jeg skulle til at sige dårligt lavet, men prøv en gang lige at se her. Ja, måske ikke det bedste resultat, men det er også 10 eller 12 år gamle billeder, jeg legede med greenscreen her og satte på Facebook for mange år siden. Men sjovt var det i hvert fald at lege med. Og man kan også bruge det her til video, så man behøver altså ikke have en statisk baggrund. Man behøver ikke have et billede som baggrund, man kan også godt have noget video. Jeg er godt for velkommen til Facebook, og jeg vil give dig en pay, og jeg vil make you pay. Ja, nu er jeg altså ikke videoekspert og ekspert i alt det her. Det her bruger man jo også rigtig meget i spillefilm, actionfilm, eventyrfilm. Næsten en hvilken som helst film, du ser, der er blevet brugt greenscreen på den ene eller den anden måde. Superman, han er hængt op i sådan nogle wire. Så har man et helt rum fyldt med grønne klæder, og så har man bagefter sat det her bymiljø ind, så det ser ud som om han Superman, han flyver rundt i Metropolis, eller hvor det nu er, han bor henne. Og det er en måde at bruge green screen på, hvis man ønsker at være gamer og være sådan lidt top professionel, eller du bare ønsker at lave noget rigtig lækkert video, så kan du altså købe sådan en green screen her. Men det svære i det er at kigge det ud inde i ens videoprogram. Det kan godt være lidt mere avanceret. Det viser jeg jer ikke i dag, fordi det er også noget, jeg lige skal lære, så må se, hvordan den her video den rent faktisk ender ud med at blive. Og hej til alle jer nye. Det er dejligt, at I gider være her på den lille RepairGuy.dk-kanal. Velkommen til alle sammen. Her der hygger vi med lidt dimser og dutter alt muligt, som jeg synes er interessant. Og jeg kan da godt lige vise jer, hvordan det rent faktisk ser ud nu, når jeg fjerner den her green screen. Så er den fjernet, og ja, så er der ikke mere lækker baggrund. Men det er meget, meget nemt at hive den her op. Det kræver kun to fingre at hive i den og skubbe den ned i igen. Og den er 180 cm høj, og så er den 148 cm bred. Ja, super, super smart produkt fra Elgato her. Meget, meget nemt at lige rulle ud og rulle op, havde nær sagt. Og når man er færdig, så kan man lige smide den ind under sengen eller ind i klædeskabet, så fylder den ingenting. Og de her fødder hernede under kan altså dreje 360 grader, så det er bare lige at aligne dem op og så smide den ind i skabet. Man kan også lave det her ret billigt ved at gå i Jysk Sengetøjslager og købe noget grønt klæde. Og så hænge op derhjemme på nogle stænger eller bøjler eller på væggen, og så lave det samme, som jeg gør her. Det vigtigste er bare, at som sagt, den her den grønne baggrund bliver belyst ordentligt og så ensfarvet som muligt. Det gør det nemmere for dig i dit redigeringsprogram at kigge det her ud, sådan, så du ikke skal sidde og fidle med skygger og alt muligt. Men 50-100 kroner kan du snilt lave det her for,
og så noget ordentligt lys. Du kan også købe nogle Kine knockoffs af den her Elgato Green Screen. Det vil jeg ikke anbefale dig. Jeg har set på YouTube. Det er altså noget skrammel åbenbart. Skal du have det rigtige, så køb Elgato Green Screen Gaming. Og jeg er ikke sponsoreret af Elgato, desværre. Så jeg har købt den her for mine egne penge. Jeg fik den så til gengæld billigt på Black Friday. Men 14,99 er prisen på grisen nu, hvis du skal ud og have sådan en green screen fra Elgato. Og inden jeg smutter for i dag, så var det ikke så længe, så kommer der en Phyllis Corner. Jeg har købt lidt sjove ting ind, vi skal kigge på. Og så har jeg selvfølgelig også nogle præmier til. Så hold øje med kanalen. Så var det ikke så længe, så kommer der en Phyllis Corner version 8, tror jeg, vi er oppe på faktisk. Og repairguy.dk vil bare takke af for i dag. Tak fordi du så med, og vi ses en anden dag. Ha' det godt. Hej hej. Jeg står her i mindstid. God aften og velkommen til... God aften og velkommen til fængselsprogrammet. If you don't pay, I will make you gay. Jeg står her i Alcatraz. Yeah.